Hej. Hej. Hvor meget skal du bruge? Det ved jeg ikke. Hvor meget bruger man? En, det er vel rigeligt til dig, men det kommer vel an på, hvor mange I er. Så skal jeg have tre. Skal du have fest eller hvad? Ja. Du giver bare ham pengene hurtigt. Hurtigt. Kom, kom. Lad være med at stå og fumle med tingene. Ja, kom nu. Hold nu bare med de penge her. Ham pengene. Okay. Ja. Hvad er det så? Kigger hvad er det, du laver? Du kigger meget over skyld. Vi to er perfekte sammen. Du er dejlig. Kom videre i dit liv. Så sammen. Det er lang tid siden hun er død. Du kan ikke blive ved med at sørge.